Det der røv. Det er når det kommer fuld af røv, mand. Ikke vel så? Jeg er ikke ret, du overlægger det langt væk. Jeg skyder ikke. Det kan du ikke, når jeg vil skynde lige fra dig. Jeg gjorde et så beskidt, mand. Er det fordi Mohammed du ikke tager skide, eller hvad? Ej, nu slap af, jeg tror, det kan tage skide, mand. Kom så, Urim! Kan du mig få dit skud, så ligger skyder jeg. perfekt. Ja, se. Jeg ved, når det kun er en, der kommer til at ramme. Vi går på Øster. Efter dig. Kom så, Gustav. Kom nu. Kig hans røv. Han ligger den perfekt. Tør ikke, Gustav. Gør det. Gør det. Gør det. Gør det. Næste. Kom med dig. Vi melder Jeg har en siden sådan her. Gjorde jeg ikke det, eller hvad? Gjorde jeg ikke det, før du så? Hvor dum er du, mand? Det var svært. Kom så, sorte dreng. Den blev gjort ondt, den der. Yeah. Det er nu smerten kommer. Hey, sammen benene. Strid lidt med røven. Gør det sådan der, så. Gør det sådan der, så. Hvor skal den bold? Hallo, du skal jo ikke stå sådan her. Du skal stride lidt mere med den. Så kom, skal jeg sætte den helt ned? Ja, kom. Så kom. Så ram. Så ram, så kom. Lad være med at Så kigge. ram. Lad med at kigge. Så kom. Du rammer jo ikke røven, mand.